Hej. Velkommen til verden. Som jeg læste på titlen, så skal vi i dag lave Hvem vil være millionær? Det kommer til at foregå på den her måde, at I ikke kan miste penge. I kan kun vinde penge. Til gengæld er nogle af spørgsmålene til den kringlede side. Vi starter ret nemt, så det er 50, 100, 160, 200. Og herfra så opper vi altså puljen, og så er det 100 kroner per gang til holdet. Af jackpot, bror. 1000 kroner. Ja, sorry, jeg er sorry. Jeg føler faktisk, vi er et godt bredt publikum. Jeg ved en del om sport og sådan nogle ting. Du er lidt hen i Aram, du er lidt... Hen i damer. Damerne. Du ved, hvad du snakker så om. Så vi synes faktisk, vi er rimelig bredt. Vi er ret bredt. Ja. Måske når de returer, det er vi ikke så til. Til dagens opgave har I altså to hjælpemidler. Den ene er 50-50, og den anden er ren ting. Hvad hvis man ikke har nogen vinder? Spørg publikum, det er svært ikke med i dag, da vi ikke har noget publikum. Ja. Er I klar til at tage en varm stol? Lad os gøre det. Velkommen til Hvem vil millionær? Vi har altså første spørgsmål her til 50 kroner. Nøj. Okay. Hvor gammel er jeg? Er 25, 26, C 27 eller D 28? Det ved vi jo godt, ikke? Han er 96, men han har fødselsdag i december. Er vores endelige svar. Jeg spurgte bilen i går, og rigtig var gammel. Lad os lige tage halvdelen på. Er du 26? Jeg bliver altid oversvendt. Jeg er 26 på. Jeg spurgte i går, men han er 25. Okay, vi stoler på Mads. 26 B. 26. Så gør vi det. Vi låser vores svar på B. Er det jeres endelige svar? Det er han tror for fucking ikke nu. Han er lige blevet 26. Han er lige blevet 26 og bliver 27 år. Ja, præcis. Vores svar er, du er 26 år gammel. 50 kroner. Ja, tak, dreng. Det er korrekt, dreng. Kom nu lidt. Andet spørgsmål. Ja. 100 kroner. Ja. Hvad er verdens største dyr? En blåbæl. Er det A? En blåbæl. Elefant? Blåbæl. Jeg har sagt det nemme spørgsmål. Tag et ordentligt deltager, om du skræmmer mig. B. En hvidhaj. C. En hvalhaj. Eller D. En blåbæl. Og det er... Det er alle sammen store dyr. Men vi ved godt svaret. Vi kender alle sammen blåbælen jo, ikke? Den det er... Det er den her. Det er den der. Blåbæl. Der findes... Er det her sendt i svaret? Ja. Det er korrekt. 100 kroner. Yes, man! Godt. Blåbæk. 100 kroner. Sorry. Ja, så stopper vi nu. Hold kæft, Elias. Hvornår har man feber? Er det ved 37? 38. Hold kæft, Elias. Er det den, jeg har? A. 37,5. B. 38. C. 38,5. Eller D. 39. Den er også nær. Jeg tror, det er 38,5. Nej, jeg tror ikke, det er en halv, fordi jeg tror ikke, det er meget tæt på det normale. Eller 38,5. Det er det. Det ved jeg da. 38,2, så har man også feber. 38,4, man feber. Hvis du er 38,4, så ligger du derhjemme. Det er 38. Ja, det. Jeg ved noget om Aram, og jeg ved noget om Fortnite. 38,5. Det var sindssygt svar. 38,5. Det er sindssygt svar. Det var... B 38. Det siger jo, mand! Det var ikke det, du sagde. Jeg sagde 38 eller 38,5. Over 38. Ja. Det er korrekt. Ja! Du er så god, det er nemlig fra ca. 36,5 til 38-agtigt. Ja. Sidste nemme spørgsmål. Fæld 50 kroner, så 150 kroner nu. Hvad er Danmarks nationaldyr? Svanen. Nej, sgu. Nej, det er svanfuglen. Hvad er Danmarks nationaldyr? Er det A en svane, B en hund, C en musvit eller D et ærn? Det er et ærn. Man tror det er en svane, men svanen er Danmarks nationalfugl. Danmarks nationaldyr, det er et ærn. Jeg hopper i vandet med tøj på. Nej, men prøv lige at vente. Det går sygt, så er det svanen. Ja, så er det svanen. Er det ikke en stork? Nej, det er ikke en stork, det er svanen. Det er svanen. Låser vi, 100%. Er det altså en svar? Ja, det er det. Det er forkert. Hvad? Det er nationaldyret af et ærn, nationalfuglen. Det er kraftigt. Det må jeg sige! Hold op, fucking sagde lige før! Du sagde ikke ærn nogen sagde. Det gør vi. En mand er så overbevisende. Skal man stole på? Det var godt, I gjorde det. 200. Okay. Jeg ved så noget, dreng. Det er nemlig rigtigt, for man har nationalfugl og et nationaldyr. Vi har allerede svarret på kun 50%. Ja, jeg har 100 kroner til 200 kroner nu. Hvor mange knogler er der i menneskekroppen? Hold min kæft! Jeg har lige haft anatomi og fysiologi. Det har du faktisk. Kan jeg svare på det? Åh, det ved jeg godt. Er det 206, 265, 318 eller sådan noget? 315 eller 402? Så er det 315.
Jeg tror, det var 318, og jeg er 100% sikker, der er 315 knogler i menneskekrop. 265. Nej, det er C, bro. Nej, det er... Hold nu kæft, jeg lige haft det der. Jeg er jo kåret, hvor mange rygsøjler du har. Du har godt ikke, jo. Hvis en mand er så sikker... Jeg skulle lige sige, du sagde også 318, inden han sagde 315 på 315. Ja, jeg tror ikke. Det var A206. Jeg sagde det, det var noget med 200. Er det 206 knogler? Brød, du er helt væk, mand. 265. Det er sådan, I svar. Ja. Det var A206. Pis! Jeg vidste det, mand. Ja. Jeg sagde det jo. Jeg sagde igen, igen, når jeg fik det fint. Jeg sagde det. Ja. Igen, når jeg fik det fint. Hvilke dyr kan rødme? Er det A, en hund, B, en fisk, en papegøje eller en kalkun? Det er så random, det kan jo være en kalkun. Men, hold nu kæft. A, ja. En hund. En hund har vi aldrig set. Den kan ikke rødme. Så nej. Det er enten en fugl eller en anden fugl. Så kan vi ikke bruge 50-50? Jeg er klar på at tage kalkun. Det er fucking skud for hoved. Ja. Kalkun. 200 kroner! Yes, man! En kalkuns røde kan blive knaldrødt. Jeg tror for, det er en fucking kalkun. Og det er sindssygt svar. Ja. Det var godt, du tog 300 kroner. Yes, bro! Kom, det er nemlig det der røde. Hvilken type vin drikker man oftest til desserter? Helt sikkert. Dessertvin. Er det en hvidvin? En rødvin? En portvin eller rosé? Det er port. Det er port på 100%. 100% port. Det er 100% portvin. Min dame, hendes far har et fucking vinstop nede i Spanien. Det passer perfekt til en dessert. Vi siger portvin. Portvin, 100% portvin. 400 kroner. Boys, mand. 300 kroner. Godt. Hvilken af disse dyr er ikke et bløddyr? Er det en havsnegl? Er det en blæksprutte? Er det en østers? Eller en søstjerne? Ja, yeah. Okay, men vi tager lige godt. I ved alle sammen, hvad et bloddyr er. Jo. Det der udenom, der holder det. Det er ikke knogler. Så 50-50. Vi tager livlinje. Det er bruge en livlinje. Ja. Vi vil gerne bruge en livlinje. 50-50. Ja. Ja. Elimineret havsnegl og østers. Så I har blæksprutte og søgt, der fjerner det samme til de andre. Ja. Jeg vil føle, at blæksprutte er mest blod, så derfor er det ikke den, spytter jeg. Ja. Vi siger, en blæksprutte er ikke et floddyr. Hold nu kæft! Hvad er det så? Vi tager søstjerne. Ja. 400 kroner. Yes, man! Jeg skulle ikke have meldt mig til en stor dyrekvist på DR1. Jeg tror, man vil med en millionær. Okay, det var et sindssygt spørgsmål. Lad os bare være ærlige. Hvor længe varede 100-årskrigen? Den varede ikke 100 år. Nej, det gjorde den ikke. Var det 199, 106 eller 116 år? Jeg interesserer mig så lidt for historie, så det halve kunne være nok. Jeg er ude af den her. Der må jeg melde hus forbi. Jeg har ingen fucking idé. Det er jo det er fucking random, hvis en krig varede præcis 100 år. Det kunne også være mere end 100 år, fordi ja. Så tænkte man, nu den var 100 år som den eneste. Selv den varede 116. Hvad var det for en, hvem var det, der udkæmpede krigen? Okay, sorry, men det er fucking YouTube-video. Det er ikke hvem, altså, jeg har jo et svar med. Nu siger vi svaret, som vi selv vil gætte på. 3, 2, 1, 9, 5. Vi tager det. Så det, vi gør. Hvad? Jeg vil sige 116. Det gibbede også lidt dig, jeg tænkte også på 116. Jeg tænkte også, da du sagde 116 til det. Så I siger D, 116? Ja. Godt, I putte 116. Det er korrekt! Jeg vidste, jeg havde hørt det der med at tro på sin... Ja. Når det gibber om i røven. Indre energier. Hvilket dyr kan ikke hoppe? Er det A, en giraf, B, en elefant, C, en krokodille eller D, en flodhest? Elefanter kan ikke hoppe. Det tror jeg ikke, de kan. Nej, elefanter er tunge. Elefanter kan ikke hoppe. Okay, jeg ser krokodillehop i Australien, hvor de hænger et fucking lam med en fiskestang, og så hopper de. Ja. Giraffer har jeg set hoppe over bommen, hvor de løber ligesom en fucking hest. Ja. Så hvad er der tilbage? Elefant og en... Hvad er det? En flodhest. Jeg har lavet de der 100 facts engang på min Instagram. Der læste jeg på et tidspunkt, at en elefant kan ikke hoppe. Derfor siger vi elefant. Bang. Det må være elefant. En elefant kan ikke hoppe. 500. Yes, dang, yeah. Det var det, jeg sagde. Fuck, hvor er det godt. Der er jo Dumbo, kunne flyve, men jeg kunne ikke hoppe. De kan kun gå op på trapez og sådan. Tænk på cirkus. Har I nogensinde set en elefant hoppe? Hvis de kunne få en elefant til at hoppe, havde de jo gjort det. Ja, havde de gjort det i cirkus. Havde vi ingen? Jo. Så I siger B, elefant. Ja. Til 600 kroner. Ja. Det var en god cirkussnak. Men det er også korrekt. Ja, tak. Jeg kan huske, jeg har set sådan en klip med sådan en fucking giraffe, der løber og bare hopper løs. Hvad er det farligste dyr i verden? Er det A, en slange, B, hunde, C, løver eller D,
Flodhest. Det er 100% flodhest. Nej, flodhest. Det er hunden. Det er flodhest. Det er dyr i hele verden, der dræber flest mennesker. Nej, det er ikke det. Det er en hund. Nej, det er en hund. Hvorfor skulle du ellers tage den med, bro? Verdens farligste dyr er en flodhest. Det er flodhest. Ja, det er flodhest. Det er flodhest. A. Slanger. Ja, det er flodhest. Det er flodhest. Det er flodhest. Tror jeg også, der er. Nej! Det har det er farligt så dyr end flodhest. Flodhest? Ja. Hvis du ser det der fucking pipis, der bare kommer løvende trods 80 km i timen. Den er fucking aggressiv, den dræber folk på savannen hver dag. Kom med det. Lad os endelig svare. Ja. Ja, kom nu. Det er A, en slange. Det giver mening, du bare en slangetog. Sidste spørgsmål. Okay. Til 600. Hvor længe overlever en sædcelle? Fuck, er det for sidste? Ja. Er det A 4 uger, B 2 uger, C 1 uge eller D 3 dage? 3 dage. Er det så lang tid? Jeg tror det døde til sådan. Nej, jeg tror altså jeg tror slet ikke at det er så lang tid. Jeg tror altså det er sådan 3 dage. Jeg bliver også 3 dage. Jeg tror at de er nødt til at sætte det på frost eller køl inden for 3 dage. Det er i hvert fald ikke 4 uger. Vi har den sidste livlinje. Vi ringer til en af vores gode kammerater, der hedder Jam. Hvad så dig? Hvad hedder det? Vi sidder lige i Hvem er millionær? Hej Jamil. Okay, så det har jeg ikke taget selv. Hvor længe overlever en sædcelle? Er det A 4 uger, B 2 uger, C 1 uge eller D 3 dage? Holy shit, jeg siger 3 dage. Er det dit endelige svar? Ja, mit endelige svar. Godt, tiden er over nu Jamil. Tak fordi du vil deltage. Vi går med Jamil svar på 3 dage. Korrekt! Sådan, Jan! Så hvis du bare jeg tror stadig, det er 3 dage. I en kop, ligesom døgnflo. What? Jeg tror også, det er 3 dage nu. 3 dage, jeg siger mit svar. Ja, 3 dage. Ej, hvor du klar. Sig et nummer. Ja. 700 kroner rigere dig. Yeah! Hold kæft, hvor har jeg carried os. Hvad mener du? Hold kæft, hvor har jeg været god, mand. Godt gået, dreng. Så husk dem, det skal altså opbevares hurtigt. Det er fandme godt gået, det der, dreng. Tak. Og jeg vil gerne sige tusind tak, fordi I kom ind i studiet. Tak. Tak for at komme. Og tusind tak til alle jer, der har set med. Vi ses!